Hej, vi vil godt fortælle lidt om Rema 1000, som er en discountkæde med oprindelse i Norge. Vi vil gerne komme ind på de kritiske succesfaktorer, så vi vil godt komme ind på noget med SWOT-modellen, den valgte udfordring, det valgte handlingsforslag, styrkelse af de kritiske succesfaktorer, de afsætningsmæssige konsekvenser, de økonomiske konsekvenser, og så vil vi til sidst komme ind på kilder. Ja. Og så er jeg lige kort komme ind under vores kritiske succesfaktorer. Og vi definerer markedet ved, at det er dagligvarebutikker, som opererer under discount-konceptet. Og den, som vi har highlightet med fed, det er vores udvalgte kritiske succesfaktorer, som vi finder relevant, fordi den relaterer godt til vores handlingsforslag og udfordringer. Vi har været inde og bruge SWOT-modellen til at være inde og analysere lidt på Rema 1000, og vi har fundet ud af, at nogle af deres styrker, det er stærk prisprofil, et bredt sortiment, en stærk CSR, gode forhold mellem leverandører og samarbejdspartnere, stordriftsfordel, og så har de deres eget discountmærke. Og så noget, som også hjælper handlingsforslaget, det er det der med markedsudvikling, at de kan lave flere butikker. Og under muligheder der er også det her med markedsudvikling, som også relaterer sig til deres handlingsforslag. Og så er det lige hurtigt ind på vores udfordringer og hvad der er handlingsforslag. Og som vi kan se, så den valgte udfordring, det er vores udfordring 2. Og det er, at vi vil gerne have, det er, at vi har vækstudfordringer på Sjælland, og sådan at det indre byer, som f.eks. København. Og så er det valgte handlingsforslag, og det er så, at vi vil etablere butikker på Sjælland og i det indre København. Ja, og jeg vil så komme ind på de her udfordringer, og begrundelsen af valg for vores udfordring, jamen det er, at der ses et marked med stort potentiale over i Region Hovedstaden. Det er også et marked, som ikke er mættet endnu. Det er også et marked, der fra Rema 1000 side ikke har været prioriteret. Rema 1000 har i høj grad prioriteret de her provinsbyer i udkantsdanmark, frem for at kigge lidt mere indad mod de store byområder. Virksomheden nævner også selv, at de ønsker at trænge ind på det her marked, og virksomheden de nævner også, at de ønsker at forøge deres markedsandel, og så er det også et rigtig attraktivt sortiment, som virksomheden tilbyder i forhold til den målgruppe, der er over i det her Region Hovedstadens område. Og hvordan vi så har fundet frem til den her udfordring, jamen vi har skabt os et geografisk overblik, hvordan placeringerne har været rundt omkring i Danmark, og hvor mange Rema 1000 butikker, der ligesom har været etableret i de her forskellige regioner. Virksomheden, de nævner også selv, at det her marked, det er altså et udfordring for dem at trænge ind på. De har svært ved det. Og så også det her med, at det relaterer sig til vores SWOT-analyse, også det her med muligheder, det her med at markedsudvikle og trænge ind på nogle nye markeder, og så også den her sammenhæng, vores udfordring har med den valgte kritiske succesfaktorer, som er det her med en god beliggenhed og en god geografisk dækning. Nu. Og jeg vil så snakke lidt om det her handlingsforslag. Deres handlingsforslag, det går jo i bund og grund ud på det her med markedsudvikling, altså at trænge ind på nye markeder med nuværende produkter. Og det her med salg til nye kundesegmenter og nye målgrupper. Og så også den her geografiske spredning, som det så vil være at etablere butikker over i Region Hovedstadsområdet. Og begrundelsen for valg af vores handlingsforslag, jamen det er, at virksomheden vil få en stærkere positionering forhåbentlig. Den vil stå stærkere på markedet, hvilket er enormt vigtigt, også når der er sådan en intensiv konkurrence. Og virksomheden nævner også selv, at de ønsker en god geografisk dækning, og det er jo også en af de her kritiske succesfaktorer, for at man ligesom kan overleve i den her branche. Og så er der også nogle meget attraktive segmenter i forhold til virksomhedens sortiment og det virksomheden tilbyder. Hvis vi fx kigger på det her med CSR-profil, jamen så er det virksomheden kan gå ind og tilbyde en masse produkter i forhold til det her. Okay, hvordan vil vores handlingsforslag styrke den kritiske succesfaktor, vi valgte at gå videre med? Og vores kritiske succesfaktor, det var som sagt god beliggenhed og geografisk dækning. Og vores handlingsforslag, det var det her med markedsudvikling, hvor vi ville trænge længere ind på markedet og komme over i Region Hovedstaden og få nogle nye målgrupper derovre. Og på den måde vil de to ting spille sammen, og på den måde opfylde vores handlingsforslag.
Jeg vil snakke lidt om de afsætningsmæssige konsekvenser, og først de positive og så de negative. De positive, jamen det er, at der kan være en høj interessegrad fra de her nye målgrupper og de nye segmenter over i den her region Hovedstaden. Og det kan så skabe den her øgede markedsandel og give virksomheden en stærkere positionering på markedet. Det kan også give en modvægt til overvægtende ældre kunder, som Rema 1000 jo selv nævner, de har. Altså give en større adspredelse i deres kunders aldersfordeling. Og så de negative konsekvenser, jamen det er, at der kan være en lav interessegrad fra nye forbrugere, og det vil jo så bunde ud i, at der kommer nogle økonomiske følger, som er meget negative. Yes. Okay, og jeg vil så fortælle om de økonomiske konsekvenser, hvor vi både har nogle kortfristede og nogle langfristede. Og så har vi de positive konsekvenser, det er en forøget omsætning, fordi virksomheden forhåbentlig skulle få en forøget omsætning ved at der kommer nogle nye butikker til. Og negative, det er stor startkapital og stigning i de variable omkostninger, fordi at det selvfølgelig vil kræve en stor startkapital at få startet nogle flere butikker op. Og så er der nogle kontante kapacitetsomkostninger, som jo vil stige, da der skal ansættes flere medarbejdere, der skal købes noget inventar og nogle øvrige omkostninger, de vil skulle betales uanset om det går godt i virksomheden eller skidt i virksomheden. Og de langfristede, der har vi nogle, der sådan minder meget om de kortfristede, nemlig positive, det er at forøge omsætning, da der på den lange bane også gerne skulle komme en forøget omsætning i virksomheden, efter at butikkerne blev startet. Og negativt, det er høje faste omkostninger, fordi det medfører det generelt at starte nye butikker. Så jeg kigger på virksomhedens økonomiske situation, hvor vi både har AG, OG, AOH og EKF. Hvis vi kigger på afkastningsgraden, så kan vi se, at den stiger progressivt gennem hele analyseperioden og ligger over markedsrenten. Og OG stiger også gennem hele analyseperioden, men bliver først rigtig god i det sidste år. Og så AOH, den stiger fra basisåret til 2012, og så falder den så til 2013, hvilket kan skyldes, at aktiverne ikke er kommet væk fra lageret, hvilket fx kan skyldes sæsonvarer, eller hvis de har nogen på lager, som de ikke har hurtigt fået sendt igennem. Og så stiger afkastningsgraden mere end egenkapitalens forrentning. Og det vil sige, at de tjener penge på fremmedkapital. Og så her til sidst vil vi bare lige hurtigt komme ind og runde kilderne. Jamen, vi har brugt internt og eksternt materiale. Internt, det er jo sådan noget som casevideoer og Rema 1000's hjemmeside og navne og numre, hvor de har opgivet deres regnskab. Det eksterne, jamen, det er jo så sådan noget som artikler. Folk udefra, der har udtalt sig om Rema 1000. Og kildetype, jamen det er jo de her interne, det er jo førstehåndskilder. Og det er de eksterne jo egentlig også. Og så har vi også snakket lidt, at man skal kigge på den her troværdighed i forhold til, om kilden er objektiv eller subjektiv. Og hvis vi kigger på de interne, som er Rema 1000, jamen de vil jo selvfølgelig gerne fremstå på en positiv måde, hvilket jo også er derfor, at det jo er en meget subjektiv vinkel, de her casevideoer kommer fra.